I må tage dem af sagen med det samme. Værsgo, sid ned. Og jeg skal nu sætte dem ind i, hvad det drejer sig om. Ser de tidlige går morges er liget af en mand blevet fundet hernede i floden. Påklædt? Ja, han er velklædt og har mørkt hår. Hvor gammel omtrent? Jeg vil antage omkring i de 30. Og nu husker de nok, at der forleden forsvandt en tilrejsende russer. Nå, ham der blev anmeldt som savnet op fra det hotel? Ja, netop. Hmm. Netop. Det er muligvis ham, vi har fundet her. Og der er forskellige omstændigheder, der kan tyde på, at manden er myrdet. Ja, vel. Så vi har nu foreløbig nogle folk fra hotellet til afhøring, for at få ligets identitet fastslået. Men i en af de sko, liget her på fødderne, har vi fundet et russisk varemærke. Så det er muligt, det er den russer, der forsvandt fra deres hotel forleden. Ja, vel. Husker de, hvordan den mand så ud? Nej, jeg er helt sikker på, at jeg er skam ikke. Jeg har kun lige set ham en enkelt gang ind i spisesalen. Men min portier, der kender ham selvfølgelig bedre. Mener de portier, de vil kunne genkende manden, hvis det er hans liv, vi har dernede? For der er nemlig den ejendommelighed ved sagen, og obduktionen af liget ikke viser nogen som helst dødsårsag. Ja, vel. Men er det der lægernes eneste grund til at antage manden for myrdet? Ja, for de hævder, når der ikke findes fjerneste tegn på ydre vold, og når alle ligets indre organer er fuldkommen sunde og normale, så er den eneste tænkelige forklaring, at manden er blevet dræbt ved en injektion af et eller andet stof, der ikke kan påvises i blodet. Er det lige huset, vi går ned til? Ja, selvfølgelig. Hvad sanser de for? Vil de komme herhen? Ja, de må selvfølgelig komme nærmere. Genkender de manden her som den russer, der forsvandt fra hotellet? Hjælp! Nå, hvad er nu det? Prøv lige ring. Kom her. Lad mig hjælpe. Hørt. Kom her. Skal jeg hjælpe? Nej. Jeg går ud fra, at I ved, hvad slags folk det er, der bor inde på det hotel nu under krigen. Ja, verdendagene har vist fået fra advarsler fra os for nylig. Ja, der har været tale om at fratage ham hans bevilling. Og jeg tænker, det klogeste vil være, at de foreløbig gør deres iagttagelser derinde, uden at nogen aner noget om det. Ja, vel, ja. Se, de undersøgelser, vi anstillede lige efter, at verden havde anmeldt russerens forsvinden, har jeg her. Ja, her er de.